Hej kamera, i dag der er det søndag den 12. i 4. og 2015 her. Jeg har fået sat værket i båndoptageren nu her, og sat strøm på, men kapselmotoren den pæser op med fuld hastighed. Og det er fordi, at tilbagemeldingen til servodelen, den er nede i elektronikken dernede. Og der skal jeg rense de der omskifter med sådan noget skydebart, eller sådan skydestykke print i. Men der er en lille smule liv i svinet nu. Jeg ser nu en tænder. Nu kører den der, så hvis vi trykker her, så kører den der. Og det kan I høre gas op. Så slukker jeg ned på net oprøret nede. Det er simpelthen kapstand. Før der havde jeg sat elektronikken, så kørte den rigtig hastighed, men der er løs spændelse i omskifteren til hastigheden. Det er simpelthen fordi, dernede bagved sidder der en kapsandmotor, og der er et takohoved, eller takopuls pick-up på, kan man sige, som giver nogle puls ud. Men der er ikke noget elektronik til at tage imod pulserne, og forstærker til at regulere udtransitorerne, der sidder noget til at trække. Så der har man bare sat en eller anden en fast modstand væk på basen, så motoren trækker fuld strøm, så kører den derud. Og det hele sådan regulerer så tilbagemelding, regulerer tilbagemelding. Så selve PLL-loopen, den er afbrudt lige i øjeblikket. Men svinet kører i hvert fald. Men heroppe har jeg ikke renset den endnu. Det venter vi så med. Man kan så se broerne. Og der. Det kører op og ned, ikke? Og den deroppe. Vi kører den på fuld. Så det der rasler i baggrunden der, det er noget, der skraver på kapselsvingen, jeg lige skal have lavet. Det er simpelthen på den måde. Nu kører den spole tilbage. Play kan vi. Jo, det kan du godt lide. Og det er de servostyring, eller ikke servostyring, solenoider, de sidder inde i værket herinde med noget elektronik. Men selve servostyringen til kapslen sidder nede i elektronikken. Den elektronik hernede med playback-forstærker og alt det pis. Nemlig. Så den gasser derovre, og så kan man da sige, at motoren i hvert fald bliver gasset derude. Jeg rodede lidt med det i dag, så lige der. Nå, så fik vi set det.